opmærksom på, at forestillingen starter nu, så jeg beder jer om at slukke jeres telefoner, sætte jer til rette og nyde et sandt land. God aften. Dette bliver en spændende udsendelse. Valg banker på døren, og alle politikerne bag mig skal overbevise befolkningen om, at netop deres parti skal lede landet. Men at velstrukturerede argumenter og stikkende kommentarer til at vinde et valg, det vil jeg prøve at finde ud af i dag. Mit navn er Cornelius Kant, og velkommen til det, vi diskuterer. Hør det, som de synes her og nu. Nå, Andrea,
Vi kan ikke komme ud med aftens vigtigste spørgsmål. Statsministeren er ikke mødt op til dagens debat. Betyder det, at du kommer til at overtage en stilling som leder af partiet? Ja, Cornelius, det må tiden jo vise. Mine damer og herrer, I hørte det her først. Tak for at så med i aften, og vi ses igen i morgen til et nyt afsnit af det, vi diskuterer. Fantastisk udsendelse som altid, Cornelius. Jeg har dog lige et par tilføjelser. Selvfølgelig var udsendelsen fantastisk, Maria. Jeg ved, hvad seerne vil have. Nej, jeg er, hvad seerne vil have. Maja, jeg hedder Maja. Nå. Men du sprang flere af de forberedte spørgsmål over egentlig alle dem, der kan have betydning for vælgernes beslutning ved det kommende valg. Mathilde, folk er interesseret i statsstøttet børnearbejde i Bangladesh. Folk ser vores program for at blive underholdt. Men det er politik. Det er seriøst, det her. Ja, hold du bare fast i det. Og hold lige igen med hårspænd til næste gang. Absolut forfærdelig mand. Det er jo komplet åndssvagt. Hvorfor er jeg her overhovedet, hvis han ikke har tænkt sig at kigge på noget af det, jeg har forberedt? Beklager. Men vi har ikke tid til en eksistentiel krise. Hele holdet til at drikke øl. Uden Cornelius. Replikker, vi havde skrevet til hende. Hele pointen var, at hun skulle formidle den nye individualiseringsstrategi, nu hvor vi lige har udskrevet valg. Ja, altså det optimale persona ud fra fokusgruppen var ydmyg og taknemmelig. Det synes jeg ikke var det, vi så her. Altså jeg tror hun bare, hun kan sige, hvad hun vil. Det er politik, det her. Ikke hendes personlige dagbog. Ja. Jeg fikser det. Nå, gør du det? Altså, jeg ved slet ikke, hvad hun havde gang i. Da jeg briefede hende i morges, der var der fuldkommen... Send hende ind! Hej med jer. Så i debatten. Jeg synes ikke, det gik godt. Jeg må indrømme, jeg var ret nervøs. Sådan første debat og det hele. I ved, hvordan det er. Ham på nye for de orange gik ret hårdt til mig. Jeg må indrømme, jeg synes, jeg holdt fodfæstet rimelig godt. Og man kunne godt mærke på de andre, at de... Andrea er nu chef. Ja. Ja. Hvad er der noget bestemt, I vil tale om? Ja, det kan du lige tro, at der er. Dit lille udbrud i fjernsynet er ikke den tilgang, vi tager til valgkampen her i partiet. Udbrud? Nej, altså jeg sagde bare, hvad alle tænker. Alt det, vi to har forberedt. Andrea, du har spillet en vigtig rolle i vedligeholdelsen af partiets mangeårige succes. Og vi vil være ked af at miste en politiker som dig. Præcis. Utallige vælgerundersøgelser viser, at en smuk og ung kvinde i skyggen af en stor og magtfuld mand er lige præcis det, som vælgerne vil have. Stabilitet med et pust af noget nyt og spændende. Ja, og det er så dig. Jeg tror lidt mere, jeg var sådan højre hånd. Eller vi aftalte. Nej, vi gik da på kompromis, så... Politikere går ikke på kompromis. Vi argumenterer indtil vi får vores vilje. Det er jo godt at klogt at huske. Asger? Ja, chef. Hent vælgerundersøgelsen. Ved du, hvor længe jeg har været statsminister i dette skønne land? Ja, så længe jeg kan huske. Jeg har skabt en institution, der er værd at bevare. Det kan jo være sørge for, at befolkningens holdninger ikke bliver forurenet af udforkommende idéer. Og sådan skal det blive. Ja. Perfekt. Først og fremmest mener vi, at dine taleevner kunne forbedres. Du kommer ingen vegne med korte og præcise svar, der ikke efterlader nogen som helst form for tvivl i vælgerne. De skal føle sig nødsaget til at velkomme tilbage efter mere. Okay, men hvis jeg kender svaret på spørgsmålet, så... Du har meget at lære. Okay.
Okay, som du kan se på grafen, så faldt partiets generelle popularitet med 0,257% point efter de tale på det, vi diskuterer. Kunne det ikke have været hvad som helst? Bettina på 45 år fra Ringkøbing mener, at du taler irriterende toneleje gennem hele udsendelsen. Og hendes mand Torben på 67 synes, at dine øjne sidder irriterende langt fra hinanden, mens du taler. Hvordan har det nogen relevans for min debatevne? Du forstår det ikke. Mennesker med en gennemsnitlig intelligens har svært ved at opfange information, der ikke interesserer dem. Og lige præcis derfor er du nødt til at skabe interesse. Hvis du vil vinde valget, så skal du kunne spille spillet. Og for at kunne det, skal du kunne spillets regler. Hvad skal det betyde? Regel nummer 1. Gør hvad som helst for at nå til tops. Alt det, du ikke ved. Alt det, du må lære. Du skal skamme dig. Det første, du skal lære. Du er ikke deres ven. Du skal bare vinde. Deres mening er bare støj. Min Andrea, er du helt alene? Et lammekid i en verden fuld af ulve. Det er du, at du skal stige fra, hvis du ikke tror på mig. Det er du, at du er væk og vej, så dine gode imod dig. Det er du, at du skal vælge vej, så vi kan vinde dette valg. Nummer 2, karriere, den er alt, du må gøre, hvad du kan, lige så snart at du har valgt. Fritid, siger du, hvor du er liv. Hvis du vil nå til top, kan du ikke have et liv. Regel nummer 3, fremstå fejlfri. Fine øjne, det kan vælge, hvor det godt lide. Hør, at det er med hele lammerhed. Magten skal tages med slæb og spil. Kan du ikke klare mosten, hvor du drikker vand, bliver ikke bedste fejl i det, du skal skønne det. Det er benhårde regler, det er benhårde tider. Spørgsmål er nej, det er vi går videre. Når du drømmer om flere kender dig for godt. Du er vant til barneleg. Du skal lære af mig. Deres mening er bare støj. Min Andrea, er du helt alene? Et lammekid i en verden fuld af ulve. Det er som om, du tror på. Den hedder ikke helt kan se, hvor du står. Min Andrea, er du helt alene? Et lammekid i en verden fuld af ulve. Det er nu, at du skal stige fra, hvis du ikke tror på mig. Det er nu, at du er væk og vej, så dine gode imod dig. Det er nu, at du skal vælge vej, så vi kan vinde dette valg. Det er nu, at du skal stige fra, hvis du ikke tror på mig. Det er nu, at du er væk og vej, så dine gode imod dig. Det er nu, at du skal vælge vej, så vi kan spille spillet. Og derfor smider vi dig ud. Gæt, hvem jeg skal interviewe i morgen. Nick von Trapp. Altså ham med den 15-årige kæreste. Hvis han nævner en gang til, hvor meget han gerne vil have sænket den seksuelle lavalder, så siger jeg op.
En gang skulle jeg style hans hår, og han ville ikke stoppe med at flirte med mig, før han fandt ud af, at jeg var myndig. Vent. Jeg kan ikke give en udtalelse lige nu. Er du sikker, jeg vil spille gerne? Ikke lige nu. Tak. De blev bare mere og mere uhøflige. Solvej, Maja. Hvor er det godt at se jer. Hvordan gik udsendelsen? Ikke mind mig om det. Hvis ham Cornelius ikke snart smører det falske smil af hans læber, så flipper jeg ud. Det lyder næsten som om, at dem I arbejder med er mere barnlige end de børn, jeg passer i børnehaven. Ej, jeg er sikker på, at det nok skal løse sig. Hvordan kan du vide det? Det er som om, at hver dag bliver politikerne mere og mere magtsultne, og hver dag skal jeg dokumentere det, som om, at det er normalt. Det er som om, de ikke har et liv uden for politik. Jeg har en teori om, at de alle sammen sover i køjesengen bag i Folketingssalen, så de ikke behøver at lade som om, at de har et liv. Hvornår har du sidst set din mor? Et par måneder siden. Præcis. Ej, det er nu meget frivilligt for mit vedkommende. Altså det eneste, hun snakker om, at vi er sammen, det er statsministeren, og alt det arbejde, hun laver for statsministeren. Og ja, okay, I har vist en pointe. Det kan de simpelthen. Altså, smid ud. Hvad mener de med det? Andrea Sejer, det er en ære at møde dig. Du er en inspiration, din tale på det, vi diskuterer. Var simpelthen... Jeg tror, hun har fanget den. Hej, godt at møde dig. Lige måde. Maja og Solvej og Vilma? Ja, vi kender godt hinanden. Godt at se dig. Kender du Andrea Sejer? Nå, jeg er simpelthen nødt til at spørge, om du er villig til at deltage i et interview. Undskyld, hvad var det, du var igennem? Maja Mogensen, jeg er politisk konsulent og faktatjekker på det, vi diskuterer. Ikke at nogen i studiet er interesseret i faktuel korrekthed. Nej. Hvad kan du så bruge mig til? Jeg er bare interesseret i sådan en lille en-til-en samtale, hvor vi kigger ind i tankerne på den kvinde, der skal ændre politik en gang for alle. Jeg er så ked af at skuffe dig, men sidst jeg tjekkede, så får man sjældent ændret ret meget uden et parti. Har du forladt Evighedspartiet? De smed dig ud. Gjorde de ikke? Jeg sagde det jo. De er ikke til at stole på. Det er sådan, de altid gør. De lader dig tro, at du er deres første prioritet. At du har deres fulde opmærksomhed lige indtil. At statsministeren ringer, og du er nødt til at gå glip af endnu en skuld hjemsamtale for at lave en eller anden vælgerundersøgelse, der skal afgøre partiets frem. Jeg har godt fanget, at du hader politik på grund af din mor. Tro mig, det er ikke kun på grund af min mor. Men hvis de har smidt dig ud, hvad har du så tænkt dig at gøre nu? Hvad kan jeg gøre? Hvis jeg er magtesløs alene. Valget er lige om hjørnet, og jeg har ikke engang et parti bag mig. Altså, undskyld, har du bare tænkt dig at give op? Okay, vil du ønske, jeg havde en anden mulighed? Især når statsministeren har vist sine sande intentioner. Man er fuldstændig ligeglad med at skabe fremskridt, så længe han bare kan holde på magten. Ja, det er forfærdeligt, men det er sådan, det altid har været. Landets politikere har virkelig lavet et system, der kun handler om at få stemmer og magt. Præcis. Altså, det er jo ikke systemet, der er noget galt med, men det er politikerne selv. Altså, det befolkningen har brug for, det er jo nogen, der ikke er politikere til at lede det her land. Det tror jeg ikke lige helt, jeg forstår. Vi 4 bør starte et parti. Det mener du ikke. Kan I ikke se det genialt? I siger jo selv, at politikerne ikke er til at stole på. Men vi kan rent faktisk få gennemført politik, som vil gavne befolkningen. Men du er jo selv politiker. Og du er sikker på, at du ikke bare vil det her for at få hævn på statsministeren? Jeg har ingen interesse i at være en del af et parti, som er ligeglad med borgernes behov. Altså, vi er nødt til at åbne landet op og se ud over vores egne landegrænser. Okay, jeg er på. Det betyder, at vi vælter statsministeren af pinden. Okay, altså, det er jeg også. Det er fedt. Vilma? Ej, jeg ved altså ikke. Vilma, kom nu. Jeg siger det, fordi det er parti, jeg ved, der Okay, så gør vi det. Men kun hvis målet er rent faktisk at lave en forandring. Vilma, det lover jeg. Du kender mig siden vi var 4, ikke?
Stole på mig. Okay. Hvad vil vælgerne? Hvordan får vi dem til at stole på os, der er valg om under en måned? Ja, vi tre er ikke ligefrem vant til at stå i rampelyset. Nej, det er jo så det, jeg har mig til at lære jer. Jeg tror mig i løbet af kort tid, skal I nok få lært, hvordan man bedst får folk til at stole på sig. Det vigtigste, det er altså bare det jer selv. Vi vinder det her valg ved at være relaterbare. Godt. Lad os komme i gang. Okay, nu handler det bare om at få overbevist mulige vælgere om, at det netop er os, der skal stemme på. Så det mest essentielle, det er ligesom at opbygge et brand. Folk kan kun stemme på os, hvis de faktisk ved, hvem vi er. Og forresten fik jeg overtalt Cornelius til at give os taletid i aften, så vi kan præsentere vores sag for vælgerne. Hvis bare hans hår sidder rigtigt, så smelter han. Ja. Han er sikkert kun interesseret i det, der skete med dig og statsministeren, men du må ikke lade ham distrahere dig. Det vigtigste er, at vi får formidlet vores politiske budskab, ikke? Præcis. Og de forudser flere millioner seere. Så ja, alle. Ja, vi skal, nu det tæller. Vi skal forsøge at få befolkningen på vores side, inden at mit navn dukker op på alle stemmesedlerne. Først skal vi lige ud og banke nogle døre. Kom. Vil du ikke? Hej. Vi har lige stiftet et politisk parti, og undskyld, jeg forstyrrer forresten, men det vil jeg bare lige fortælle dig lidt om. Vi kæmper for en bedre fremtid, og det kan vi skabe, hvis bare du stemmer for os. Okay, det kunne så nok være gået bedre. Lad mig prøve. Ja. Hej, vi har lige startet et politisk parti med det. Nej, altså det behøver ikke være så svært, venner. I skal bare udstråle selvsikkerhed. Hvis du kan overbevise dig selv om, at du vil stemme på os, så kan du altså snilt overbevise de andre. Lad mig lige vise jer, hvordan man gør. God eftermiddag. Mit navn er Andrea Sejer, og jeg er formand for det nye parti, Fremtidspartiet. Vi har en mission om at gøre hverdagen nemmere netop på de områder, hvor forbrugerne mærker det mest. Og det vil vi så gøre ved at se ud af. Valget er godt nok lige om hjørnet, men det er endnu ikke for sent at sætte sin stemme lige præcis der, hvor det gør.
stemmer på? Nå, altså, i princippet må jeg tage mine egne beslutninger, jo. Nå, men jeg vil heller ikke forstyrre. Nå, nej, altså, jeg har altid jeg har altid tid til at lytte til dig. Jeg har kaffe. Cornelius ved ikke, hvad der venter ham. Nu er det jo nok. Jeg har snart ikke mere tålmodighed, hvad Andrea angår. Jeg ved ikke, hvem der lader det ske, men det er fyret. Situationen er drastisk. Tiden er kommet til, at vi må skaffe os af med Andrea. Spørgsmål? Men, undskyld, herre statsminister. Du kan ikke mene, at vi skal dræbe Andrea Sejer? Rende rundt og lege morder? Hun er et problem. Og hvad gør vi med problemer som hende? Vi fjerner dem. Selvfølgelig. Vi kan give hende en slem madforgiftning, så hun ikke dukker op til sin store tv-optræden i aften. Eller vi kan sige i medierne, at hun går ind for at ulovliggøre husdyr. Altså, det kan også bare lave god gammeldags kidnapning. Efterlade hende i en skov. Rutinen. Undskyld. Jeg skal ikke ministeriet blande mig vel, men det vil være sikkert lyde ekstremer. Altså, jeg tror, at hun er for offentlig person til at befolkningen ikke fik mærke, at hun er væk. Hvorfor snakker du lige nu? Vi fjerner hende ikke fra det offentlige øjenæg. Vi hjælper hende bare på vej med at destruere sig selv. Jamen, hvordan vil du kunne gøre det? Det er et sandhedsserum. Nøglen til hendes undergang. For hvem vil nogensinde stemme på en politiker, som taler sandheden? Det kan du da ikke gøre. Det er langt over grænsen. Det er uretfærdigt. Det er... Hvad det er et bevis på dit geni. Jamen, det er jo genialt. Lad hende være nøglen til hendes egen undergang. Kun så genial en mand som dig kunne finde på det. For at man kan kæmpe sig til magt, kræver det løgn, tågen af tvivl. Magthaverne lyver om alt, at gøre det vil være politisk alvor. Vælgerne stoler på hende. Det ændrer vi. Før det første. Vi sikrer, at hendes tid er forbi. Mens det runder, viser vi, at det skal glemmer. Og stille tager.
mening er så vigtig, kan du sørge for, at denne ender i hendes kaffe? Det kan jeg da ikke. Det er ikke et valg. Det er en ordre. Jamen, det vil jeg ikke. Sig mig, har du lyst til at ende som hende? Nej. Så husk, at jeg meget nemmere kan finde mig en ny assistent, end du kan finde dig et nyt job. Tilbage. Denne gang med Andreas Seier, som efter et dramatisk exit fra Evighedspartiet, nu har sættet sit eget parti, Fremtidspartiet. Andrea, du og dit parti har udført det antal vælgererklæringer, der lige præcis kvalificerer til næste valg. Hvordan føles det? Det føles fantastisk, Cornelius. Jeg har virkelig en god mavefornemmelse omkring det her politiske projekt, og vi er spændte på, hvad valget det bringer. Det kan jeg delt godt forstå. Det vil jeg også være, hvis det var mig. Nå, Andrea. Elefanten i rummet. Den er stor, den er larmende, og den er lige ved at træde på mig. Så jeg bliver nødt til at spørge. Tror du virkelig, du har bedre chancer med dit nye parti, du havde med statsministeren? Ja, mine nye partifæller kan ikke måles med den erfaring, der var i statsministerens parti. Ærligt talt, så udnytter jeg dem bare for at få hævn på statsministeren. Vi vender tilbage efter pausen. Jeg gør opmærksom på, at anden akt starter nu. Hvis nogen er overfølsomme over for hurtigt blinkende lys, så vil jeg lige give en advarsel, at der er noget i slutningen af stykket. Så pas på. Onsdag, læber, tirsdag. Cornelius, jeg har virkelig brug for hjælp. Ja, jeg er jo en stjerne. Så Hør, du er derinde. Ja, og så tænker jeg, fredag. Andrea, hvad laver du? Sindssygt længe om. Jeg har altid vidst, du var en diva, men alligevel. Hvad ved du? Du er bare presset ind på mit kontor. Tror du, jeg har tid til selvdestruktive mennesker? Min psykolog har gjort det helt klart for mig, at suge den slags personligheder til mig. Hvad er der galt med mig? Ja. Det var ikke det, jeg sagde derude. Jo, det var en interessant strategi, du valgte. Nej, det var ikke en strategi. Det var min krop, der bare sagde det. Det var din krop, der valgte at kaste alle dine partifæller under bussen og indrømme, at du havde udnyttet dem. Det var fantastisk tv, men selv jeg kan se, at du var over grænsen. Så det er som om min hjerne bare... Altså, jeg kan ikke slå det fra. Jeg fortalte dine tilskuere, at hendes hat var ægel. Altså, var den ægel? Ja, den var hæslig. Altså, det er den grimmeste af det, jeg har set hele mit liv. Det er ikke pointen. Pointen er, at hun kunne være potentielt vælger, ikke? Jeg kan ikke gå kritisk rundt og sige min ærlige mening om alting. Jeg har brug for selvkontrol. Der er ingen politikere i verdenshistorien, der har vundet et valg ved at være ærlige. Så kan jeg være ærlig om 20 år. Der er alligevel gået på pension og skal skrive en selvbiografi om alle de politikere, der tog kokain til partifester. Men jeg kan ikke være ærlig. Hvem tager kokain til partifesterne? Dem alle sammen, Cornelius. Du tager mig ikke seriøst.
Vil du sige, at statsministeren var en faderfigur for dig? Det er jo helt sikkert. Det er ligesom heller ikke pointen. Okay. Hvad vil se bedst ud? Rødt eller blåt slips? Blot. Det er seriøst, det her. Kun... Ja, jeg har altid vidst, at jeg var en vinterpalette. Men hvad vil du have, jeg skal gøre? Du mistænker dig selv for hans sygdom, der gør, at du ikke kan lyve, og du kommer til mig med det. Okay, her kommer sidste test. Prøv at sige til mig, at mit hår ikke ser godt ud i dag. Mit hår ser ikke godt ud i dag. Hvad mener du? Er du sikker på, at du ikke kan lyve? Ja. Det ligner, du cykler i modvind. Ikke, at du ligner, at du cykler så tit. Alle har vel ret til deres egen forkerte holdning. Men jeg kan godt se, at det vil være udfordrende for din politiske karriere. Jeg kan jo aldrig være en del af politik igen. Ja, Andrea. Klap lige hesten. Jeg har måske en lille idé om, hvad der foregår. Har du nogensinde hørt om Frits Jacobsen? Han var statsminister lang tid før du blev født. Ja, jeg tror, jeg læste om ham i skolen en gang. I hans tid var der ingen, der var større. Han sidder op til genvalg og havde hele nationen bag sig. Men en uge før valgaften gik han på national tv og indrømmede, at han har haft en affære med sin søster. Folk troede, at gå fra forstanden. Hvad skete der så? Ja, det hele faldt fra hinanden. Kampagnen sluttede, han blev smidt i fængsel. Hans kone og børn forlod ham. Men i mange år gik der rygter om, at det måske ikke var helt tilfældigt, at han valgte at fortælle sandheden netop den aften. Men han har været udsat for en sandhedsserum. Jeg troede personligt aldrig på disse historier. Før nu. Så du siger, at jeg har fået sådan en drik? Nej, det er det mest åndssvage, jeg har hørt i mit liv. Har du for nylig indtaget en drik for en person, der måske havde onde hensigter mod dig? Det er noget af en mundfuld, Cornelius. Jeg kan ikke overskue dig lige nu. Det er nødt til at gå. Hvordan endte det for Frits? Eller hvor er han i dag? Ja, måske har han været ude for en kajak. Der er ingen, der ved det. Okay. Bare sig til USA med på programmet igen. Hanne, hørte du noget af det her? Ja, det er stort. Så går vi vel i gang. Velkommen til vælgermødet her i partiet. Tak for det strålende fremmøde. Vi er glade for støtten. Det har naturligvis været lidt en mærkelig periode, siden vi mistede en ret central figur i vores parti. Men central figur er faktisk noget af en fordrejning. Andrea var højst et lille punkt på vejen for os, og meningen med dette vælgermøde er egentlig bare at videreformidle til jer, at partiet her lever i bedste velgående, og vi er selvfølgelig indstillet på at vinde det kommende. Nu siger du indstillet på, men vi ville faktisk være overraskede, hvis ikke det bliver en jordskredet sejr fra vores side. Så men hvis Barack Obama i gang sagde, hope is not like optimism, that ignoring the enormous standing by on the side as surfing on the right. Derfor skal I stadig have tillid til os. Ja, spørgsmål? Ja, der er dernede på tredje række. Hvad er jeres politik egentlig nu? Ja, altså, jeg tror ikke, jeg er den eneste herinde, der udelukkende er her på grund af Andreas sejr. Uden hende, hvem er I så? Så, rolig venner ned med høtyvene. Vores officielle politik for i dag er dybest set bare, at der skal ske flere gode ting.
for jer og os alle sammen. Snart. Ja, når vi vinder valget. Selv tak. Enig? Jamen dog. Se, hvem vi har her. Der er vist nogen, der ikke lige har læst den nye lovpakke, var. I ved, den der siger, at hvis et andet parti end Evighedspartiet holder vælgermøde, så må det maks bare 15 minutter. Vi er desværre nødsaget til at ophæve mødet. Hvad sker der her? Hvad har I gang i? Ved du hvad, søde? Vi har snakket om det her. Du bliver simpelthen nødt til at blande dig udenom de ting, du ikke forstår. Du gør altid sådan noget her for at få min opmærksomhed. Det er en ordre opfra. Og sikke da en genial ordre det er. Kun så genial en hjerne som statsministeren kunne have fundet på sådan en plan. Det er igen endnu et bevis. Mor, stop nu! Lad være med at blande dig. Det er ikke fordi, du har vist interesse før. Hvad skal det betyde? Ja, du sad jo i telefonmøde under min fødsel, for eksempel. Hvis jeg ikke havde talt i telefon den dag, så havde vi aldrig nogensinde fundet Bin Laden. Så selv tak. Du må simpelthen stoppe med dig, det er ikke klart. Hov, Felicia. Lad os nu ikke blive for dramatiske. Lad os nu bare få rundet børnelejren af. Det der jer, der bare braser ind til vores vælgermøde. Hvilke vælgere? Se lige på jer selv. Hvem vil nogensinde stemme på så inkompetent en gruppe politikere som jeg? I har ingen idé om, hvor betydelige jeg er. Jeg knuser jer, som jeg har knust alle andre. Det kan du ikke. Du isolerer landet fra resten af omverdenen, og vi vil ikke lade dig fortsætte. Kom tilbage, når jeg har vundet et valg. Tror I virkelig, han vil gå så langt for at sabotere os? Altså, det har lykkedes ham at destruere alle andre partier i landet. Men ikke os. Vi er her nu, og det bliver vi ved med at være. Det kan du fortælle til statsministeren. Hvorfor gør I det her? Hvorfor bliver I ved med at kæmpe? Jeg siger det, fordi jeg godt kan lide jer. Statsministeren stopper ikke. Hvis han ikke får jer nu, jamen, så får han jer næste gang. I kommer ikke til at vinde valget. I kunne alle sammen få en komfortabel position i Evighedspartiet. I skal bare overgive jer. Hvad er det, der holder jer i gang? Vi bliver ved med at kæmpe, fordi vi lovede at gøre en forskel. Længere er den ikke. Nej, okay. Jamen, der er tydeligvis ikke noget, jeg kan sige for at ændre jeres mening. Har han en pointe? Vi ved jo godt, at vi er dødsdømte. Nej, vi skylder Andrea, at de bliver ved med at Ja, gøre. vi er nødt til en kvinde, der bare stak af og forlod os. Vælgerne har jo ret. Vi var en billig kopi af det parti, vi engang var. Vi har stadigvæk en chance for at vinde valget. Men det kommer til at kræve noget, I ikke bryder jer om. Vi skal finde Andrea. Vilma, det mener du simpelthen ikke. Hey, vent. Jeg tror, du har tabt noget. Nå. Det tror jeg ikke. Nej. Jeg sagde det nok mest bare, fordi jeg håbede på, at du ville lide. Det vil jeg da gerne. Men må jeg godt stille dig et spørgsmål? Ja, naturligvis. Jeg skal bare være sikker på, at du ikke har en hemmelig mikrofon på dig, som optager vores samtale i små. Hvorfor vil du pludselig hjælpe os? Altså, hvad har ændret sig? Det var på tide at gøre det rigtigt. Hvad skal det betyde? Det var mig. Altså, jeg gav Andreas sandhedsserumet. Sandhedsserumet? Er det rigtigt, det de siger i nyhederne? For en gang skyld, ja, men jeg havde ikke noget valg. Altså inderst inden vidste jeg jo godt, at det var forkert. Vi har alle sammen gjort ting, vi fortryder. Det ændrer ikke på, hvem du er. Virkelig. Altså, jeg tror, I kan tænke mig.
Jeg var bare en assistent. Jeg har jo ikke noget at sige. Altså, du er ikke ligefrem helt uskyldig. Du forgiftede hende stadig. Men det betyder ikke, at du ikke kan lære af dine fejl. Måske ville verden blive et bedre sted, hvis vi alle sammen bare kunne mødes på midten. Jeg ser, hvordan du altid kender mig, selvom jeg tilbager fejl. Andre stemte, hvem jeg var, men du forandres, når jeg ser på dig. Forstår jeg, hvem du er. Jeg når jeg ser på dig, forstår vi hinanden, og jeg vil huske dig, præcis som du er. Jeg ser på dig i godt vi kunne mødes på middag. Ting flyver forbi nu, kalder på lille stjerne, frøse falder jeg sammen, mod hendes husker mig. Jeg er
Andrea? Andrea, er du okay? Hvad laver du her? I hader mig. Jeg hader dig ikke. Jeg vil bare være sikker på, at du er okay. Jeg ødelagde det hele. Kan du huske, da vi var 12 år gamle, du tog kampen op mod skolens kantine? Du kom stormende ind på ledelsens kontor med dine små rottehaler og gav en passioneret tale. Du fortalte om, hvordan kantinemaden var en humanitær krise på højere niveau end hidtil set. Ledelsen må have været enig, for en uge efter kom der en ny kantinedame. Og kartoffelmosen fik pludselig en betydeligt mindre grå farve. Næsten som om der rent faktisk var kartofler i opskriften. Det er den, du er. Du kæmper. Tak. Tak, det er sødt af dig. Man kan godt mærke, at du arbejder i børnehaven. Jeg mener det virkelig. Vil jeg lyve for dig? Nej. Nej, det vil du ikke. Jeg ved ikke, hvad mere jeg kan sige om det. Vi har brug for dig, Andrea. Ja, måske har du. Men de andre har ikke tilgivet mig. De er såret, fordi du lovede os noget, du ikke kunne holde. Men vi kan ikke gøre det her uden dig. Jeg ved, du ikke vil kunne tilgive dig selv, hvis du giver op nu. Hvad vil 12-årige Andrea have gjort? Men jeg er
Folket skal da også vendes tilbage. Hvad mener du? Vælgerne elsker dig. Selv efter mit interview. Det var politisk selvmord. Har du ikke set? De elsker dig på grund af det interview. Hvad? Wow, du har virkelig isoleret dig selv, hva'? Nej, altså jeg slettede Twitter. Det var din eneste kontakt med omverdenen. Okay, min sociale kalender har ikke ligefrem været propfyldt på det sidste. Det bliver den snart, det lover jeg. Vælgerne har hørt om sandhedssikkerheden. Og det er godt. Ja, nu ved de, at du ikke kan lyve. De så det jo selv ske. En politiker, der ikke kan lyve. Det tror jeg godt, jeg kan sige. Det er præcis. Men før vi tænker på det, skal vi lige have snakket med dem. Vi er nu midt i valgaften. Den aften, vi alle sammen har ventet spændt på. Dette er det afgørende øjeblik for landets politikere. Alle prognoser peger på, at det indgang vil blive en kæmpe sejr for Evighedspartiet. Vi kommer naturligvis til at følge aftens udvikling live her på programmet. Jeg ved ikke, hvad vi kan gøre. Så er det ikke meningsmålingerne efter det, vi diskuterer i aftes? Jo, jeg ved det godt. Vi er på skideren. Skideren er en underdrivelse. Vi er dybt nede i kloaksystemet. Ifølge prognoserne er vi nede på 5 mandater. Givet at vi lige pt. kun er 3 aktive medlemmer, er det da relativt godt. Relativt godt er ikke godt nok. Jeg har ikke opgivet hele min fremtid for at klare mig relativt godt. Jeg kunne endelig vise folk som Cornelius, at jeg havde noget at byde på. Nu er det hele spoleret. Alt andet ville kræve et mirakel, kun brasende ind ad dør. Det er ikke ødelagt. Det er ikke for sent. Jeg stod bare der og lyttede på den anden side af døren. Vi kan stadig nå at ændre politik. En gang for alle. Vi skal huske, hvorfor vi gjorde det her. For at vi ikke længere skal være en befolkning, der bor i vores egen lille boble, men møder omverdenen med åbne arme. Jeg ved godt, Efride, men prøv nu at lytte til hende. Hvorfor skulle vi gøre det? Vi har ikke styr på vælgerne. Vi er faldet med over 20% siden Andreas stod af. Vi har brug for hende. Og hun har brug for os. Det er jo ikke kun vælgerne, det handler om. Det er ikke kun tallene, det handler om. Hun stak af, så hun kunne holde en lille ferie på Bølandet, og vi blev efterladt til at få styr på hendes rod. Okay, det var så ikke ligefrem en ferie for mig. Altså, I er også nødt til at indse, at I ikke kan gøre det alene. Selv hvis vi tog det tilbage, er det ikke sikkert, at du overhovedet kunne hjælpe os. Sidst jeg tjekkede, var dine medieevner ikke helt i top. Hun var overrasket. Hun har jo fået et sandhedsserum. Men kan I ikke se, at når vælgerne ved, at Andrea fysisk ikke kan lyve, så giver det os faktisk den troværdighed, vi har brug for at vinde. Og fortæl sandheden ikke ligefrem revolutionerende. Smut tilbage til statsministerens varme skød, hvor du hører til. Hvor jeg hører til? Jeg hører til hos et parti, som tror på reel forandring. Som tror på et samfund, der ikke er kontrolleret af statsministeren. Ja, jeg gik ind i det her for at få ham på statsministeren. Men jeg er ikke den eneste uden rene intentioner. Men lige meget hvor meget du benægter det, så vil du altid have noget at skulle bevise over for din mor. Og jer over for Cornelius. Vi er alle sammen blevet såret, udnyttet og undervurderet, men det må vi lægge bag os. Alt det, jeg troede var sandt i gang, er ikke sandt længere. Og jeg vil ikke gøre det her med nogen andre end jer. Du har ret. Lad os vinde det valg. Okay. Der sker ikke nogen forandring, hvis det ikke er os, der sidder på magten. Statsministeren har siddet på tronen for længe. Så giver vi ham, hvad han fortjener. Ja, jeg er bare glad for, at vi er sammen igen. Okay, jeg laver lidt opkald. Hvad gør vi så nu? Vi er langt bagud. Ja, 31% point bag modstanderne, ikke ligefrem et godt udgangspunkt. Jeg har snakket med Cornelius. Jeg skal få senere midt i valgaften. Nu går det løs.
Som fugl Phoenix fra asken er hun tilbage. I en dramatisk strækning af Andreas Sejer genopstået og klar til at generobre det politiske landskab. Vi har hende med her i studiet i aften, og nu direkte over til hende. God aften. Jeg ved godt, at jeg er den sidste, I havde regnet med at høre fra i aften. Jeg er selv overrasket over, at jeg står her nu. Men jeg er her for at påtale rygterne angående min sidste tale på det, vi diskuterer. Rygterne om, at jeg har indtaget et sandhedsserum, der fik mig til at sige forfærdelige ting om mine partifæller, er sande. Jeg kan ikke lyve. Og det, jeg sagde om mit parti, var min ærlige mening, og det skammer jeg mig over. Jeg var over, jeg var så besat af at vinde og få hævn på statsministeren, at jeg fuldstændig glemte, hvorfor jeg gik ind i politik til at starte. Vi har ladet statsministerens løgne blænde os for længe, men det er på tide, vi ser sandheden i øjnene. Jeg tror på, at jeg kan ændre landet for det bedre, fordi jeg aldrig vil skjule sandheden for jer. Og jeg vil gøre alt i min magt for at gøre verden til et bedre sted. Og derfor skal I stemme på mig. Wow, sikke en tale. Jeg tror, der sidder mange berørte sjæle derude. Desværre er der kun 50 minutter til valgsæderne lukker. Men alt kan ske nu. Vi vender tilbage efter pausen. Jeg vil have min stemmeseddel tilbage. Det vil jeg. Tilbage med breaking news. Jeg har været tv-vært i mange år og har aldrig set noget lignende. Kæmpe folkemængder stormer i øjeblikket valgstederne og forlanger at få lov til at stemme om.
Jeg får at vide, at min øresnegl er terrororganisationer verden over er stoppet deres handlinger på grund af deres sejrsinspirerende tale. Og hvad? Ifølge vores kilder er samtlige olieshaikere omstillet deres forretning for med udelukkende at handle med grøn energi. Det er historiske scener, der udspiller sig. Solvej, det er nok derfor, du sætter folks hår. Vilma! Vilma! Jeg ved godt, du ikke vil tale med mig, men lyt lige en gang. Mor, hvad laver du her? Du bliver nødt til at droppe ud af valget. Jeg kender statsministeren, og jeg kan ikke længere love, at han ikke vil gøre dig noget. Synes du ikke, at det er lidt mistænkeligt, at hun kommer her midt på valgaften og opfordrer dig til at droppe ud af valget? Nu vil hun pludselig spille kære, mor. Vilma, jeg lover dig, de eneste intentioner, jeg har, det er at sikre mig, at der ikke sker der noget. Mor, jeg elsker dig, men jeg kommer ikke til at stoppe nu. Det må du forstå. Okay. Men kan vi så ikke aftale, at uanset hvordan valget ender i aften, så spiser vi 2 aftensmad sammen i morgen? Jo, det lover jeg. Held og lykke i aften. Havde jeg ret, eller havde jeg ret? Okay, jeg overgiver mig. Du havde ret. Hej. Du kommer lige til tiden. Hvad laver du her? I ved godt, hvordan Asger og jeg har set lidt meget til hinanden for tiden. Var det den, Asger? Det er slet ikke noget navn. Nej. Når man arbejder for statsministeren længe nok, så hører man ting, man ikke vil høre. Og det leder mig til modgiften til sandhedsserumet. Hør, jeg er ked af, at jeg gav dig sandhedsserumet til at starte med, men jeg håber bare, du kan tilgive mig. Hvordan kan vi så stole på dig nu? Altså, sidste gang jeg modtog en drink fra dig, så røg min karriere næsten i vasken. Siger du god far? Ja, det gør jeg. Okay. Virkede det? Det føles ikke anderledes. Prøv lige at sige en løgn. Hvad synes du om Cornelius hår? Ej, det er det flotteste, jeg har set i hele mit liv. Det er i hvert fald løgn. Jeg gør det altid grimt. Med vilje. Jeg vidste det. Statsministeren har ingen chance. Det svin skal slagtes og serveres. Og derefter laver vi suppe af hans knogler. Og så skal folket aldrig mere sulte. Det var måske lidt voldsomt. Nej, vent. Det er ham. Jeg kan huske det. Det stod i hans kalender. Det kunne du ikke lige have fortalt os. Du kan ikke lige se det her. Andrea Sejer i egen høje person. Hvad laver du her? Jeg er kommet for at lykønske dig med din nyfundne succes. Jeg er imponeret. Jeg har altid vidst, du havde det i dig. Du har bare brug for et lille skub i den rigtige retning. Nu har du vist dit værd. Du burde jo ikke være her. Når jeg ser ud over de politikere, der repræsenterer mit parti, ser jeg en for klovne. Du er enestående blandt mængden. Du kan noget, som ingen andre kan. Okay.
Okay, jeg skal bare lige forstå, hvorfor smed du mig så ud af partiet? Det hele var en test. Du har stadig meget at lære. Men når jeg ser de seneste valgprognoser, kan jeg se, at du er bestået. Du er klar. Klar til hvad? Klar til at få modgiften. Det var altid planen. Du skal indtage den retmæssige plads. Som min højre hånd vil du få den indflydelse, du altid har drømt om. Vi kan forme verden som ler i vores hænder. Alle vil se op til dig. Du får aldrig mere kendt begrænsninger. Vores ord vil være lov. Jamen, jeg vil ikke have modgiften. Nej. Det sandhedsserum, det var faktisk det bedste våben, du kunne have givet mig. Jeg behøver ikke engang gøre noget. Du sleb en svær for mig. Døren står åben til alt, du ønsker dig. Jeg kan se, du godt vil. Tror du virkelig, jeg har gjort alt det her for dig? Du har ikke længere den kontrol over mig. Jeg startede det her parti. Jeg lærte af mine fejl, og det er mit navn, der står på stemmesedlerne i aften. Jeg har ingen interesse i at være nogens højre hånd. Slet ikke din. Tror du virkelig, du kan ændre noget? Du er så naiv. Politik er ikke en dans for roser. Man kommer ikke til tops uden blod på hænderne. Hvad er det, du ikke forstår? Forstår du det ikke? Jeg har bare lært at spille spillet. Så det er nu, Andrea. Der er ingen vej tilbage. Er du klar? Andrea? Jeg er klar. Ved du, hvad du vil sige? Det hele er jo lidt kompliceret nu, hvor du kan lyve igen. For mig er det meget enkelt. Ja. Du er nødt til at fortælle befolkningen, at du har fået modgiften. Det ser jeg ingen grund til. De tvivler ikke længere på noget, jeg siger. Så er hele din kampagne jo en løgn. Der er så meget i den her verden, der er en løgn. Nej, vi har kun en virkelighed, vi selv skaber. Andrea, det mener du ikke. Jeg mener alt det, jeg siger. Tydeligvis ikke, hvis du vælger at holde modgiften hemmelig for befolkningen. Du udnytter deres tillid. Det er så der, vi to er forskellige. Du lader som om, du valgte at holde dig ude af politik. Som om du er et bedre menneske end alle os andre. Men jeg kender dig. Du gemmer dig bare i en børnehave, fordi du er bange for reel forandring. Bange for at gøre, hvad der skal til. Du taler altid om reel forandring. Men se på dig selv. Den eneste forandring, jeg ser, er, at du er sunket til deres niveau. Hvad nu? Der er at ændre verden, at kæmpe for et sandt land. Sandheden vinder måske i valgkampen, men den holder ikke på magten. Hvis du ikke kan se det, så du burde genoverveje din plads her i partiet. Er du klar, Andrea? Har I bare tænkt jer at gå med hende? Vi har jo vundet. Har I det? God aften. Mit navn er Cornelius Kant, og vi sender live med den første tale for vores nye statsminister, Andrea Sejr.
Tak for det. Vi vil nok blive ved med at klappe, hvis det er det. Vi skal ikke have noget tilbage. Tusind tak. Wow. Vi har mange, vi skal sige tak til. Vi skal nok gøre det kort. Vi vil godt sige tak til Lone og Bjarke. For at støtte os. Og for at dengang vi kom ind på jeres kontor og sagde, at vi godt ville lave en musical om en politiker, der ikke kunne lyve, så smed jeg os ikke ud. Og det er vi meget glade for. Yes, så mega mange tak til jer. Ja. Og også bare en kæmpe stor tak til alle vores fantastiske områdeansvarlige, der har vil være med til at skabe den her forestilling sammen med os. Det er virkelig... Altså uden jer havde vi virkelig ikke haft en forestilling, så det skal I virkelig bare have kæmpe tak for. Ja. Ja, og så vil vi selvfølgelig også sige tak for, at vi måtte låne alle jeres børn til at arbejde på det her projekt i så uendelig lang tid, som I har. Hele efterårsferie, mange weekender. Og ja, tak til dem. Ja, og så er det sådan, at jeg tror, alle, der står her, og kan være rigtig stolt af det, de har leveret. Og ligesom, det der har været, at ligesom, vi kom med en idé, og det er kun fordi folk har haft tillid til os, og ligesom bakket op om vores idé, at det er blevet til noget. Og det er ikke bare os fire, der ikke kunne, eller sådan, det ville vi ikke have gjort uden hjælp fra alle. Og at sådan, når man skaber noget sammen og fælles om det, så kan det virkelig blive til et kæmpestort, positivt projekt. Og det kan jeg være virkelig stolt af. Og virkelig mange tak til alle jer, der kommer og så det. Fordi uden publikum er der heller ikke så meget forestilling. Og nu vil jeg gerne give ordet videre til Lone. Et kæmpe stort tillykke fra hele skolen med en fantastisk forestilling. Hvor har I bare gjort det godt. Og det er rigtigt, da I kom med jeres idé, så tænkte vi, at allerede der havde I faktisk rigtig godt styr på det. Så der var slet ikke noget med at komme med hatten i hånden. I var mega overbevisende og havde styr på det, og det har I simpelthen haft hele vejen. Sammen med alle de 170 mennesker, som har været med. Det er jo simpelthen et kæmpe ansvar, I tager på jer alle sammen, når I laver sådan her musical. Men I lever jo op til ansvaret, og I gør det fremragende. Så et kæmpe stort tillykke fra hele skolen, og det fortjener en rose. Og derfor har vi simpelthen lige en rose til jer alle sammen, og så synes jeg simpelthen, at I skal give dem en kæmpe stor hånd. Dem, der har været med i musicalen, at der er champagne og kage inde i festsalen nu. Ja, det kan du sige. I kantinen, undskyld, ja. Tusind tak, fordi I er kommet.